trænere Ole Mørk og Morten Olsen har jo i øvrigt været i masser af fokus. Han har det ikke så godt, ikke fordi han er dårlig. 3 point i de første 5 kampe, det er skidt, når forventningerne er til meget mere. Han har det derimod godt, selvom det ikke ser sådan ud her. Manden bag et tophold. Han hedder Morten Olsen og er træner for Brøndby. For ham og spillerne er diagnosen stillet krise. Han hedder Ole Mørk og er træner for Frem. For ham og spillerne er der en anden benævnelse, succes. Indledningsfasen blev hektisk. Der blev blæst til angreb fra start. Her er det Fremmerne, og det varslede noget stort. 13.300 tilskuere, sæsonrekord i Superligaen, glædede sig. Et interessant, åbent og på mange måder afgørende slag på Brøndby Stadion. Afgørende for Brøndbys higen efter den absolute top, og afgørende for Frems omdømme som Superligaens kæledækker. Brøndby har haft svært ved at få spillet til at fungere, og de har rokeret på mandskabet i samtlige 6 Superliga-kampe. Men de ville være med fra starten, præge det hele, og ud af klumpen kommer her Brian Jensen, men stadig 0-0. Usche med en lang aflevering, og der kommer René Zlatanac, som Brøndby har lejet i Næstved, lige forbi Per Vinds mål. Hurtigt på plads, skriger Ole Mørk. Brøndby har fået fat omkring presspillet, og Fremmerne har problemer. Tilsyneladende begyndte spillet at fungere for Brøndby, her det Ronny Egelund med den sublime sparketeknik, men stadig 0-0. Anden halvleg. Brøndby dominerede på grund af deres pres højt oppe. Et pres, som skabte respekt og tvang Fremmerne baglæns. Her masser af plads. Vi får et godt eksempel. Det er Jes Høgh. Tilbage til Ronny Egelund. Og Fremmerne er trukket baglæns. Hosa. Kim Christofte. Og Kim Vilfort. Over for Peter Frank. Og der kommer Jes Høgh. Men som så ofte, før denne sæson, store problemer. Så skal vi på skovtur med Frems målmand Per Vind. Halløjsa. Og hvad sker der inden for en mål? René Zlatanac. Overlæggeren i første omgang. Og det er Brian Jensen. Men stadig 0-0. Der var spillet 4 minutter. Igen Brøndby, og igen Fremmerne sat under pres. Lidt tilfældigt foregår det inden for en målet, men de fastholder angrebet og kan spille stille og roligt. Brian Jensen, men René Zlatanac tæmmer med ryggen. ...20 minutter ind i anden halvleg, og igen et eksempel på Brøndbys overtag ved hjælp af presfodbold. Det er Jes Høgh. Ole Bjørn overlapper på venstrekanten, og det giver plads og luft. Henrik Jensen, og igen kommer 36-årige Per Vind ud i rette tid. Frem fik pludselig fat, da gejsten og kræfterne gled fra Brøndby. Og selvom det giver et lidt skævt helhedsbillede, så ser vi her nogle fremchancer mod slutningen af anden halvleg. Den første opstår til indhopper Marek Sakon, men han får ikke rigtig ramt på bolden. Udspark fra Per Vind. Markeringerne er blevet lidt mere løse i Brøndbys forsvar. Storspiller Thomas Thøgersen, der var lidt neutraliseret i dag i den tætte markering. Og det er chancen til Jimmy Lütje. Men brøndbyerne slap i den situation. Og vi fortsætter med en god tur fra Thomas Thøgersen. Læg mærke til, hvordan Sakon rykker mod venstre, så Thøgersen kan få afsluttet. Til sidst et forsøg fra Frems Peter Frank, men 0-0 blev det. Et resultat, som Fremmerne i høj grad kan være tilfredse med. De spillede ikke det sprudlende og giftige angrebsspil som tidligere i år, fordi de ikke fik lov til det i de tætte Brøndby-markeringer. Brøndby har et scoringsproblem, men deres hidtil bedste kamp i denne sæson.